Du står pludselig over for nogle store udfordringer. Hele samfundet går ind i en økonomisk krise. Nogle af de første år kommer I ud med et underskud, et ret stort underskud. Der er blevet overskud mange, mange år inden i din karriere. Ja. Og pludselig står du så over for det her, den her enorme ændring, må det vel være. Ja. Jamen, det var en kæmpe ændring. Nu er det jo ikke, det er faktisk ikke første gang, er det nok første gang i min karriere, jeg har lavet underskud, men det er ikke første gang, jeg har drevet igennem en krisesituation. Tilbage der, altså 11. september 2001, og i kølvandet på det, den her IT-boble, der brast, der sad jeg jo IT-tele. Så jeg har været igennem en periode, hvor det var virkelig hårdt før, og det var nok meget rart, jeg havde været det, da jeg ligesom sad i spidsen for det. Hvad har det givet dig, tror du? Jo, men det har givet mig den her, det har givet mig den her klare fornemmelse af, at egentlig roen til at komme i gang med at gøre noget ved det. Fordi det er klart, at hvis, når det hele falder rundt om en, hvis topchefen går i eklatant panik, jamen så bliver der taget alle de forkerte beslutninger, og så er det ikke. Men det er jo klart, det er jo ikke rart. Altså, jeg har det skidt med at lave et underskud totalt set, ikke at sige. Så det går mig på. Men når man kigger på sådan en periode, så vil sige, de sværeste perioder, det er de der perioder fra, at du kan se, okay, nu sker der et eller andet, nu falder verdens efterspørgsel. Det gør den for os, og det gør den for alle de andre, men nu falder den. Til du er i gang med at gøre noget ved det. Altså den der periode, hvor man siger, okay, hvor slemt bliver det her? Hvad skal vi gøre ved det? Hvad er det for nogle ting, vi skal have fat i? Og begynder ligesom at komme i gang med at få det til at ske. Det synes jeg er den sværeste, for der ved du, du har et problem, men du har sådan set ikke gået i gang med at løse det endnu. Når du først kommer om på den anden side, så det er jo tit, jeg vil sige, at altså, det er jo svært den dag, man afskedede jer. Det var sørme ikke sjovt, da jeg som en af de første erhvervsledere gik ud i avisen og sagde, at vi bliver nødt til at lave massefyringer. Og der, det var lidt igen det her, det gik bare ud og sagde ekstremt tidligt, det kunne jeg sikkert godt have trukket både 2 og 3 måneder mere, men der var vi afklaret på, at det var den her vej, det her ville blive en dyb krise og en lang krise, og det eneste ansvarlige, det var egentlig at bringe os og passe os til niveaumæssigt, og det ville indebære, at vi over en periode skulle afskede ret mange mennesker. Der gik vi altså ud og tog det skrald før alle andre, hvor jeg nok har fornemmelsen af, at mange sad og puttede sig lidt, måske nok havde en idé om det gik den vej, men det var rart, hvis nogle andre kunne tage skraldet. Og der var vi en af dem, der gjorde det. Og men følte I en forpligtelse til, som, hvad skal man sige, kulturejet virksomhed på en eller anden måde, at melde det ud? Nej, jeg tror ikke, det er kultur. Jeg tror, det er basal værdi, tror jeg simpelthen. Altså, det passer min person godt, at hvis vi har gjort det, så siger vi også, at vi gør det. Men det passer altså også Danfoss godt, at vi er. Altså, vi siger tingene lidt, som de er. Vi siger dem også, når de er gode, men vi siger dem også, når de er skidt. Og det der med at komme, altså, Hvis enden er det samme, så vil jeg hellere sige, både for medarbejdere og omverden, altså hvad er det, der skal komme? Fordi det giver altså også en vis, det giver jo også på medarbejdersiden. Man kan jo ikke tro, man kan narre medarbejdere. Altså, de kan også se, at der ikke er noget at lave i fabrikkerne. Ikke? Altså, på det tidspunkt, når jeg kom ud i fabrikken, så kom de straks rendende hen og sagde, vi ved godt, vi ikke har travlt, vi ved godt, der ikke er noget at lave. Altså, jeg behøver ikke komme ud og fortælle dem det. Der er vi altså, vi er længe over det der punkt, hvor man kan gå med sig. Så hele organisationen ved jo godt, at her skal ske et eller andet. Og det er meget vigtigt at få sagt, jamen det skal der også. Ikke? Og vi tager fat om det, og det bliver sådan nogle ting, og de er ubehagelige, men det er det, vi skal igennem. Fordi frygten er der alligevel. Og det der med at gå og putte med det, og komme med det bagefter, og prøve at se, om man kan skjule det, det er simpelthen ikke vores værdi, det er ikke vores stil, det er heller ikke min egen personlige værdi eller stil. Så som man siger, der var ikke så meget tvivl om den, at vi skulle gøre det. Det var ikke sjovt den dag, den kom i. Men jeg synes egentlig, at man i det store billede også får en relativt super behandling, når man siger tingene, som de er, fordi jamen, det er også svært at skyde efter. For det er, som det er. Ikke? Og jeg gik ud og sagde klart, at nu falder efterspørgselen i hele verden, og det gør den. Den falder meget, og det her det kommer til at vare længe. I dag står alle jo i kor og råber, det bliver elform, og det var dybt, og det bliver langt, og det går langsomt ud af krisen. Det sagde vi bare for, ja, i oktober måned for 18 måneder siden. Ikke? Og så sagde vi, at hvis det er sådan, det ser ud, så er det eneste, man kan gøre i en virksomhed som os, det er at tilpasse os den situation ved at gøre sådan og sådan. Og dermed har det faktisk jo ret godt med, at når folk i dag står og siger, det er jo sådan, krisen blev, jamen så er faktisk ikke andet. Du kan ikke have gjort noget bedre, end at reagere på det meget tidligt på den måde, som vi gjorde. At vores resultater så er dårlige, det er mere et udtryk for, at verdens efterspørgsel er faldet. Det kan man sådan set ikke trylle væk. Men man kan sørge med som leder jo blive målt på, har man så ageret fornuftigt i det miljø, det var. Har man set, har man læst udviklingen rigtigt, har man ageret rigtigt og hurtigt derefter. Og det mener jeg egentlig, vi har gjort, det tror jeg faktisk, vi får noget credit på efterfølgende. At vi sagde, hvad vi gjorde, vi sagde, hvordan vi så det, vi sagde, hvad vi gjorde, og vi har rent faktisk gjort det. Og nu kan vi så se nogle af resultaterne begynder at komme. Men det var en forfærdelig periode, altså det var, jeg vil sige, de der dage, hvor vi så gik ud til medarbejderne og meldte ud, hvor mange vi skulle afskrive, det er nok den værste dag, jeg nogensinde har haft.
Altså det, hvordan gør man det? Jamen, der har vi jo arbejdet meget med, at man kan gøre det på mange måder. Altså, at vi vil gøre det ordentligt. Vi vil gøre det både, altså, vi vil gøre det langs Danfoss-værdierne, og virkelig, at vi kunne ikke, lade være at afskede nogen, men vi kunne sørge for, at vi gjorde det med mindst mulig, altså mindst mulig negativ effekt. Ikke? Og det er klart, at det betyder ikke, at der ikke er nogen medarbejdere, der mister jobbet. Det betyder for eksempel, at jeg personligt var med til at sidde og kigge igennem lister, at vi ikke kom i en situation, hvor vi fik afskedet både mand og kone i et område som Nordborg, at vi virkelig, når vi gjorde det, har været altså virkelig haft mange ressourcer på at håndtere, på at støtte medarbejderne bagefter, på at lave ting. Altså vi satte en masse af vores egne folk af til egentlig efteruddannelse, som vi kunne gå direkte over i at gøre, som vi ikke var lovmæssigt forpligtet til at gøre. Men en hel masse ting, der gør, at de her mennesker kan komme videre, selvom de nu ikke har et job på Danfoss. Så det har betydet enormt meget, at jeg har haft en rigtig god følelse af, at man kan sige, at dommen var hård, men implementeringen, den har simpelthen været så menneskelig, og som vi overhovedet kunne gøre den til. Ikke? Og det har egentlig givet mig ro i sjælen, fordi det har ikke været, altså det havde jo heller ikke været ansvarligt bare at sidde og sige, at vi kan så ikke lige afskedige, og vi er sådan en stor dansk kulturvirksomhed, så vi kan ikke afskedige, fordi så går der måske 5 år, så findes Danfoss overhovedet ikke. Hvem har man så hjulpet? Og der tror jeg, at vi får stor anerkendelse også internt i dag for egentlig, at det var det eneste rigtige at gøre, og måden det er gjort på, har været fornuftigt. I sådan en krisesituation, som nok også kommer tilbage senere, ja. Det kan være 5 år, det kan være 20 år, men der kommer jo en situation igen. Hvad vil du sige har været din største, største lærdomme i de 2 kriser, du har oplevet? Ja. Hvad gør man som topchef? Jeg tror, det der er meget vigtigt, det er at være ærligt erkendende hurtigt. Altså, jeg tror, menneskeligt har vi en eller anden... Altså, det er simpelthen menneskeligt kommet ud af en periode, hvor det bare har gået op og op og op og op. Det er næsten umuligt at forestille sig, at nu skal det pludselig tage ned. Ikke? Og det første, der ligesom sker, det er, når du har set en dårlig måned, og tænker, at næsten det er nok bedre. Ikke? Altså, det kan da umuligt være 2 måneder i træk, der pludselig er så dårligt, og vi har været vant til. Og, altså, det der med meget hurtigt at sige, okay, det går, vi kan lide det, det kan godt være, det ikke så sådan ud for 6 måneder siden, men nu er det sådan her, det ser ud, og virkelig ærligt forholde sig til det. Og der gik vi jo altså rundt i verden, fik snakket med de store kunder i hele verden, og fik dannet os et indtryk af, der ret tidligt jo vist, det her, det er ikke noget, der bare lige stopper. Det er simpelthen bremset op, ikke? Og dollaren faldt, og olieprisen faldt, ikke? Og Rusland stoppede op. Så det havde været forkert at sige, om det her, det er nok noget, der hurtigt kommer tilbage. Men det er meget menneskeligt at sige, at vi skal lige se tiden anden, Og der tror jeg, det der med at erkende, her har vi et problem, og så målrettet ligesom sige, hvad er vores svar på det problem, og kommunikere ærligt om det internt i organisationen. Det synes jeg simpelthen, det er den bedste lærdom. Du har meget bedre mulighed også for at agere, når du gør det der. Du kan ikke i 9 måneder sige, at det går nok, og der sker nok ikke noget, og så komme efter 9 måneder og sige, det er helt forfærdeligt, vi er ved at gå konkurs, vi skal fyre en hel masse mennesker. Det kan du ikke. Det er ikke troværdigt heller på den lange bane, hvis du 4 måneder efter gerne vil have de medarbejdere, der er tilbage, til at arbejde motiveret og hårdt, fordi det er jo situationen, ikke? At der, på den anden måde har man jo set, altså 10-15, nogle steder næsten 20% af kollegaerne går ud af døren, for at vi bagefter beder dem, der er tilbage, om virkelig at tage fat og arbejde motiveret og kreativt fremadrettet for virksomheden. Det kan du kun, hvis du er professionel og ærlig i de ting, du gør, og agerer hurtigt. Og der må man sige, det tror jeg altså også medarbejdere kan godt lide en ledelse, der tager fat i problemer, når de er der, for de kan se dem med det samme. Og det der med at tro, man kan sidde lidt, og ingen har opdaget det, det tror man kan glemme alt om. Vi har jo taget meget fat i, at og det er jo nemlig helt rigtigt, at altså, vi har ageret hurtigt på krisen, og ligesom få de ting, også for at få dem bag os, for ligesom at sige, jamen, okay, hvis vi skal ned i gear, så lad os komme ned i gear, og så lad os derefter ret blikket fremad, sådan så vi kan ikke ligge her og køre med negativ motivation i en 5-årsperiode. Men. Så vi skal ligesom have løst det mere akutte problem med at få os tilpasset, og så skal vi have kul under kedlerne på de ting, der skal bære os fremad. Og det er vi jo faktisk, mens krisen var allerdybest i 2. kvartal 2009, der var vi i gang med at sige på, hvor skal vi hen, når vi kommer ud af krisen. Og arbejde de sidste 8 måneder med den øverste ledelsesgruppe på lige netop det, på et tidspunkt, hvor verden så helt anderledes ud. Jeg tror, mange andre virksomheder havde andre ting på paletten. Og det gjorde sådan også, at vi faktisk i januar nu har kunne lancere vores nye strategi her, Core & Clear, som jo virkelig tegner et billede af, hvad er så? Nu er vi kommet ud af en lang opgangsperiode, og vi har fået styrket mange af vores forretningsområder, så de er blevet globalt ledende via opkøb. Opkøb, som jo blandt andet også har givet os en gæld, fordi vi har måttet låne i banken for at lave de her opkøb.
Og der har vi lavet en strategi, eller tunet vores strategi til ligesom at sige, jamen nu gælder det om at bygge. Nu bliver vi meget klar i spyttet på, hvad det er for nogle forretninger, der skal bære os fremad. Og hvad det er for nogle forretninger, der ikke passer så godt i vores forretning. Hvad det er for nogle kompetencer, vi skal have, og vi skal kunne selv. Og hvad det er for nogle kompetencer eller ting, om, så må man sige, dem vil vi overveje, om vi skal købe fra nogen, eller om vi skal have dem selv. Det handler egentlig om at lave virksomheden mere fokuseret, mere målrettet mod de muligheder, der er. Der er tre store muligheder for os. Det ene, det er klima og energi. Hele debatten omkring energieffektivitet og vedvarende energi ligger lige til højre benet for Danfoss, og har jo sådan set gjort det lige siden energikrisen i 70'erne. Men den bølge bliver stor, og den skal vi ride på. Så er der helt globaliseringen, som vi jo også kører på, at vi er meget stærke. Altså, og i vores brancher er vi de mest globale. Vi er simpelthen til stede. Vi er i Kina, når man skal være i Kina markedsmæssigt, og vi er i Rusland, og vi er de steder, hvor det skal være. Den skal vi også vinde på. Og så hele det her aspekt med at bevæge sig fra en mekanisk verden mod en elektronisk verden. Også i de sådan lidt mere konservative industrier. De tre udviklingsretninger eller tendenser, dem vil vi ride på. De passer lige ind i vores kerneforretninger, vi nu har defineret. Og det vil sige, at vi vil være innovative langs de her linjer. Og muligheden for at være innovativ og ressourcerne til at være innovativ, dem vil vi også finde ved, at der måske er nogle af de ting, vi har gået og lavet i fortiden, som vi siger, dem vil hellere købe for nogle andre. Verden kommer til at blive en verden, der går op og ned, og det er ikke sidste gang, vi har set et dyk i omsætning. Det er nok heller ikke sidste gang, vi har set, at omsætningen pludselig stiger voldsomt. Det har vi jo også problemer med som stor virksomhed at håndtere. Og det vil sige, at vi skal altså være bedre til at kunne lave gode resultater på lidt bedre eller lidt dårligere omsætning, end det vi egentlig havde forudset. Og det skal altså ske ved ind til kernen, ind til de ting, vi gør bedre end alle andre. Innovation inden for de her tre stødretninger, som er globale tendenser. Så det interessante er jo sådan set, at vi står enormt stærkt. Altså det er jo en fantastisk virksomhed på den måde. Vi er verdensledende, vi er globalt verdensledende inden for nogle meget interessante segmenter. Altså bedre startposition kan man sådan set ikke ønske sig. Så det er jo en god situation at være i. Men når man så går ind i globaliseringen og får nogle andre til at producere rundt omkring verden, så betyder det jo også, at nogle af de arbejdspladser, der er i Danmark, må på et eller andet tidspunkt blive skåret væk, fordi der er nogen, der kan producere det billigere ud i verden. Ja, det tror jeg mere eller mindre er sket. Altså jeg tror, det der kommer til at ske, det her er ikke specielt rettet mod Danmark. Det er jo, altså, vi er jo en global organisation, og langt, langt de fleste af vores medarbejdere er uden for Danmark. Så det handler egentlig mere om, at når vi vokser, så vil vi forsøge at fokusere både vores maskinapparat, kapitalapparat og vores medarbejderkompetencer på der, hvor vi virkelig gør en forskel. Og så vil vi gradvist sige, at når vi begynder, hvis vi har en maskine, der producerer et eller andet, så producerer den måske højere avancerede ting og sådan relativt trivielle ting. Efterhånden som vi vokser, så vil vi begynde at tage de trivielle ting ud og koncentrere vores egne ressourcer om det, der virkelig gør en forskel. Så det er ikke, altså når jeg snakker outsourcing i den her sammenhæng, så er det egentlig ikke en outsourcing, der går ud på at flytte noget en hel masse rundt. Der er vi meget, meget langt ned ad vejen. Det har vi jo i opgangsperioden kunne gøre sådan relativt smertefrit, fordi vi voksede og voksede, og så har vi kunne flytte lidt ud og flytte menneskerne rundt. Det der er det store problem, det er jo, at i en nedgangsperiode kan du ikke gøre det. Og også derfor er jeg ude og sige, at jeg tror faktisk, at vi har foretaget de der outsourcing og relokeringer, som normalt ville have taget 5 år. Dem har vi foretaget på 9-18 måneder. Og det vil sige, at vi går altså ind i en periode, hvor vi er ret meget på plads med de der ting. Og nu er det sådan lidt mere fintuning af apparatet og en forholden sig til, hvor bruger vi egne ressourcer i forhold til det andet. Så jeg ser egentlig ikke den store negative bølge i det.